Fluesmækker, fluesmækker. Fluesmækker. Fluesmækker, fluesmækker. Så nåede vi det. Det gjorde vi. Ej, jeg kom sådan til at mærke, at jeg ikke er ung længere. Jeg er jo ikke 18 år længere. Jamen, er du? 25. Okay. Snart 20, men det er jo en helt anden historie. Skal vi have fest? Men anyway, velkommen til. Ja, velkommen til. Ja, velkommen til. Hvad har vi på programmet? Vi har masser af god underholdning. Vi har noget med en spændende drink. Det er rigtigt. Seerne, de kan selv få lov at blande drinken. Hvordan skal det egentlig foregå? Det skal gøre sådan, at vi kommer jo i kontakt med seerne i løbet af aften. Og så får man simpelthen dog via telefonen, via hybridnettet, kan man sige det sådan, via kameraet, og blande drinken herinde i studiet. Og jeg har solgt en hat. Du har solgt en hat? Hvad fik du? Ikke en krone. Nu er jeg nok at sige. Og ja, hvad sker der mere i aften? Der er jo denne her drink, og vi har en kendt gæst i studiet. En hemmelighed. Og seerne derude, de skal gætte gæsten. Vi ser et lille brudstykke af gæsten. Det er noget med nogle små firkanter. Jeg tror nok, at teknikken deroppe, de har lavet noget helt specielt. Men det vil vise sig lige om et øjeblik. Så har vi et frisk musikalsk indslag fra en meget populær gruppe. Den er så populær, at den behøver slet ikke at være på hitlisten. Faktisk så har de rejst land og rige rundt, og de har egentlig fået en førsteplads ved, at de er optaget næsten mange år frem i tiden. Mm, og så har de fans. Mange. Faktisk har de nogle af deres fans med herned. Ja, simpelthen. Og hvad sker der så? Ja, så er der jo, vi skal jo også være til grin. Ja, det er lidt mærkeligt det der egentlig. Det er lidt træls, for vi ved jo ikke, hvem af os to, der skal være til grin. Det er jo en af de ting i tv-mediet, at man har så utroligt let ved at blive til grin. På en eller anden måde. Men i aften bliver vi virkelig til grin. En af os. Og det er der garanti for. Og det er seerne, der bestemmer, hvem det er, der skal være til grin. For vi har en spilleplade, som vi også præsenterer lige om et øjeblik. Men allerførst, så vil jeg egentlig godt lige interviewe dig. Fordi du er jo... Ja. Ja. Hvem har vi foran os? Der har vi en kameramand, og så har vi... Ja, mit navn det er Frankie, og jeg er jo altså lige kommet hertil. Skal jeg tage de briller af, Jack, for jeg kan slet ikke se dig med dem på. Helt ærligt og spøg til side. Det er første gang, det her, ikke? Det er allerførste gang. Det er min jomfrurejse i æderen, hvad tv angår. Så, Men du er sådan set gammel kending i radiosammenhæng. Hvor har du lavet radio henne? Jeg har lavet 5 år radio i Roskilde, på det, der hedder Radio Roskilde. Så har jeg lavet noget på Radio Viborg. Det startede jeg på i 85. Så har jeg været på Radio Køge, og jeg har lavet noget på Radio Valde, det er nede i Sydhavsdistriktet, dernede i Sydsjælland. Vordingborg. Jeg har aldrig været der. Du har aldrig været der? Og så er du kommet på Aarhus Nærradio. Og nu er jeg kommet på Aarhus Nærradio, eller der var nogen, der engang sagde, nu er du endt her på Aarhus Nærradio. Jamen det kan vi da håbe, for der er jo dejligt her. Dejligt miljø. God chef. Tak. Så vil jeg godt have lov at sige tak for en dejlig modtagelse. Det har været virkelig lækkert at komme hertil, og jeg håber, jeg kan blive her i mange år. Tak skal du have. Og det var sådan lige præsentation af dig, fordi du sådan er ny i det sammenhæng her. Så er der nok nogen, der har tænkt, at ja, man har haft sådan nogle spøgefulde bemærkninger, du ved, om den der hat. Selv du kom og snakkede om hatten, da du kom her. Ja, det er skægt, fordi den har vi jo hørt om på Sjælland, og så rydder jeg op en gang imellem, ikke? Jeg er en af Danmarks største rodehoveder, men... Jeg har en lille morsom ting, som jeg har fundet. Jeg ved ikke, om seerne kan få øje på noget her, som de har. Kan I se hatten, ikke? Det er den. Det er den må... Det. Tak for det. Det var ikke planlagt det her. Men det med hatten, det er et færdigt sted nu. Vi er færdige med hatten. Vi er færdige med hatten. Og hvordan vi blev færdige med hatten, det gjorde vi faktisk i eftermiddag, så der var museumsinspektør Kærsgaard, han besøgte os hernede i Aarhus Nærradio. Og hvad der skete... Det vil I opdage lige om et øjeblik. God aften. Det er en lidt uvant situation for mig. Jeg er før blevet interviewet i tv, men det er meget længe siden, jeg har interviewet nogen. Men nu skal jeg interviewe dig, Jack, og først og fremmest vil jeg lov til at sige tillykke, for du debuterer jo på en måde i aften. Ja, det kan man godt sige, i hvert fald i denne her omgang. Vi har jo været nogle stykker, der har prøvet det nogle enkle gange før, og jeg kan også se, at jeg fandt den jo frem, og den er jo lidt slidt. Ja, jeg vil nok sige, der er jo nok nogen, der genkender, om ikke Jack, så har den. Den var i en årrække et velkendt symbol i lokal-tv her i Aarhus. Hvor har du den hat fra?
Nu ved jeg godt, ja, nu må vi stadigvæk ikke reklamere, men for at være helt ærlig, jeg skal ud og købe noget papir, nogle småting dagen før, eller sådan, nej, 12 timer før udsendelsen. Og så fandt jeg den i en stor varehus på udsalg for noget med 27,5 kroner. Og så det kunne egentlig være sjovt at tage den på. Og så begyndte de alle sammen at grine af mig, da jeg havde den på, da jeg kom tilbage. Og så i protest, så tænkte jeg, at du beholder den på. Ja, første gang jeg mødte Jack, der sad han ved et kontrolbord med 8 arme, ligesom de her indiske guder. Og betjente, jeg ved ikke hvor mange paneler på én gang, men det, der først og fremmest faldt i øjnene, det var den hat. Og det, altså, det har været dit symbol igennem disse år, men du har tænkt dig at aflægge hatten nu, siger du. Jeg tror ikke rigtigt, det går. Altså, jeg ved godt, folk de, kan lige så godt få at vide, at jeg har ikke så meget hår på hovedet, men det var ikke derfor, jeg havde den på. Men det skal nok være andre symboler, man skal bruge. Det forarver også en masse mennesker, jeg er interviewet med hat på, og det er nok også uhøfligt, at jeg står med hat på, når jeg snakker med dig. Ja, men ellers kunne man jo ikke genkende dig. Men nu har jeg håber, at seerne har festet sig ved, hvordan Jack ser ud, så han kan undvære den hat. Må jeg få den? Ja, det må du gerne. Hvad vil du bruge den til? Ja, se, når jeg ikke laver tv eller radio herude, så plejer jeg at passe et lille museum nede i byen. Og vi har en ganske stor tekstilsamling, for netop en stor hattesamling, ikke mindst. Og jeg har egentlig tænkt mig at indlægge med denne efterhånden ganske berømte hat, som du i sin tid erhvervede hos Metro i hattesamlingen. Blandt de andre relikvier fra Aarhus, vi har Bernhard Jensens cykel og Christian den 10. cykel, og nu har vi Jack Fritjofs hat. Og jeg siger tak for gaven, og vi vil gemme den i mange, mange, mange år. Og så vil jeg jo benytte lejligheden til, Kjærsgaard, at sige tak, fordi du altid er med på selv den værste, og vi vil nu altid også her på TV3 støtte den gamle by. Det er sådan tak skal du have. Det var det. Ja, så fint, Jack. Du skal stadigvæk, selvom du ikke har så meget på hovedet nu, så skal du stadigvæk få, så hatten stadig passer. Du kan gå ned og prøve den dernede, ingen imellem.